tidligere på RC. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, efter jeg har holdt en julepause. I dag der bringer jeg Lord The Christian en ny episode af kendte YouTuber showet, hvor jeg laver sjov med danske YouTuber, som I skal tage seriøst. I dag der kigger vi nærmere på Footage Edition til den nye Harry Potter film. Ej, spøj til side. Vi skal kigge på Footies video, hvor han køber fyrværkeri. Jeg kan huske, da jeg var i T. Hansen for at købe fyrværkeri med min ven. De havde 20% rabat, men min ven han vælger sådan noget af det første at tage en pakke med knaldperler ned på gulvet. Det der, det gør jeg ikke igen, fordi jeg er virkelig bange for naboen, han kigger ind. Åh, vinduet er også åben. Han er der ikke, vel? Hold op, åh, satan. Det er min nye Det er min nye Det er min nye Det er en lyd, min telefon laver nu, som jeg har valgt. Ja, nu kom vi lidt af sporet. Fuck, man. Efter min ven, han tager pakken, så går han så op til skranten. Ja, hvad hedder det? De der 20%, ikke også, som jeg reklamerer med, ja, dem kunne jeg godt bruge nu. Jeg kan se, I også noget med knaldkugler. Det minder mig om en historie fra denne nytårsaften, hvor vi smed knaldkugler ind i folks postkasser. Lige pludselig så hører jeg en af mine venner råbe, det skulle da en af Hell's Agents opholdssteder for helvede. Så blev de hårde typer, der var ved at springe postkasser i luften hurtigt til små drenge. Så sådan er jeg virkelig nervøs for, at de lyder lave. Men tilbage til Footy. Du skal i hvert fald være glad for, at din raket den gider let. Jeg husker tydeligt over, hvor min morfar han placerede en raket i en flaske, og den aldrig lettede. Vi stod bare der. Ja, hvorfor fuck sker der ikke noget? Oh shit! Overvej lige alt det pand, vi mistede på den flaske for helvede. Men generelt så skal I ikke tage Footys ord for givet, når han siger, I ikke skal gøre, som han gør. At lege med fyrværkeri kan være meget farligt. Så hvis jeg har mistet nogle subscribers, så er det nok... Ja, jeg kunne fortælle jer nogle fucked up historier. Og det gør jeg selvfølgelig, fordi jeg skal jo have videoen, der bliver længere, så jeg får noget mere ad revenue. En tidligere ven og jeg, vi placerede engang en raket i sneen, hvor vi var klar til at nyde de flotte farver. Og gud døde mig, om raketten så ikke falder i sneen. Fuck, den peger mod naboen! Oh, mand, det bliver bare så fucking godt. Det var ikke første gang, jeg var ved at skyde naboens hus ned. En gang, der valgte batterier at skyde gennem siderne. Jeg stod bare der. Det står der sgu da ikke noget om i brugsanvisningen. Ja, jeg ved godt, jeg er dum. Det var jeg også, dengang jeg rendte rundt med et heksehyl i min hånd, mens jeg var pløverfuld. Christian, du skal sgu da kaste den for helvede! Huh? Nå, no, ja. Yeah. Jeg ville ønske, at jeg kunne skrue tiden tilbage til min barndom, hvor jeg bare holdt mod af far ved at ræse tiden mod midnat. Og jeg skal bare lige overleve til midnat, så jeg kan opleve det nye år. Men det har altså ikke kun været mig, der har været decideret dum til alle mine nytårsaftener gennem livet. En tidligere kæreste, min stedbror, ikke op, hun valgte engang, at 1 kilometer skulle tage en time at gå, fordi hun valgte at falde i hver evig eneste busk på vej hjem fra byen. Og det tror pokker, hun er blevet fuld, når ens unge eller går, han køber en flaske til flere hundrede kroner og bare tager et sibatten og bare sætter den på bordet. Godt nytår! Min far er heller ikke helt normal. Han ville engang sætte en raket afsted, hvor pinden den var knækket. Den laver så lige en uvenne rammer vores drivhus. Nå, jamen så ved jeg da, hvad jeg skal fikse næste sommer. Nytår med min far er generelt crazy. Det var alt for denne video, drenge og Per. Jeg håber virkelig, at videoen gav jer godt grin. Jeg vil blive utrolig glad, hvis I vil følge mig på Instagram, Facebook og Twitch. Der er links til dem nede i beskrivelsen. Der kan I få yderligere opdateringer fra mit liv. Tusind tak for denne gang, og så ses vi på mandag. Jeg håber, I brugte sikkerhedsbriller til nytår. Det gjorde jeg i hvert fald. Der var ikke så mange, der hang ud med mig. Jeg forstår ikke helt, hvorfor.